Godmorgen, Instant Family. Hallo. Hallo. Vi sidder og skriver praktikrapport, og der skal lige hamre os en lille bitte smule. Hvor langt tror I, vi kommer i dag? Ikke klar. Så langt. Så... ikke, det var ikke... Ud af sommer, ud af så vi er faktisk flere gange over det. Ja, vi er faktisk ikke, vi bliver færdige. Ja, vi skal nå en del. Men jeg tænker også, vi kører. Klokken er kun 12 nu. Vi kan sagtens nå en masse, kan vi ikke? Og det håber jeg. Ja. Hvad var det nu, hun sagde? Skal du ringe til mig? Ring til mig. Nej, det er et surfer håndtegn. Du er da ikke surfer, Anders. Oh. Team Internet Family. Det sorte register har Daniel, han har lige vist mig. Hvad, prøv lige, giv mig lige et 30 sekunders lowdown på, hvad fuck det handler om, det der. Dit liv er blevet værre at kende til. Ja. Yeah. Det er et register for en eller anden fuldstændig sindssyg mand, der har bestemt sig for, at der er en række kommunale ansatte, som simpelthen fortjener at dø. De fortjener at dø. De fortjener at dø på grund af, at de gør ting forkert ifølge ham. God. Og han er judge, jury and executioner i den her liste. Ja, ja. Han står for det hele. Alt han siger, det er lov. Alt. Nej, nej, nej. Ja. Det er ham her. Hvad hedder han? Ole. Ja. Ole Christiansen. Mr. Neckbeard. Fuck ham, mand. Hvis I ser ham, kom væk. I ser ikke, hvad han er. Nej, det må I simpelthen love mig, at I reflekterer mere over livet, end ham her, han gør. Han kalder det frihedskæmperne, kan jeg se. Ja. Ej, hold op. Hold op for helvede. Drenge, de er lige bounced hjem. Vi er kommet rigtig, rigtig langt. Vi har færdiggjort vores analyse på vores opgave. Nu mangler vi faktisk bare en konklusion og perspektivering. Så sygt meget progress i dag. 5,5 timer har vi bare lige banket afsted, og nu er vi næsten ved at være i mål. Det er jeg godt nok glad for, så vi kan få den her ud af verden. Og så venter der jo alle mulige nye opgaver, der snart skal laves, så det bliver bare rigtig fint. Men egentlig, når jeg lige sidder herinde i det her rum, her, det her vores lille glasbur-rum-agtigt, som jo hører til det, der hedder DSR, de studerendes råd, så kunne man måske egentlig godt lave podcast herinde jo. Det tror jeg da, jeg har snakket om flere gange. Hvorfor fanden er jeg ikke at udnytte det? Det skal jeg ikke kunne forklare. Fordi man kan jo altid komme ind herop. Vi har jo studiekort til at komme ind. Det kunne være, at man skulle til at tænke lidt over det. Jeg kan ikke helt bestemme for, om jeg skal cykle hjem, eller om jeg lige skal blive her i halvanden time, og så bare vente til, at jeg skal på arbejde. Ja, det er bare lidt klassisk. Det der med, at man er bare helt fried ind i hjernen, og man overgår bare nærmest ikke. Overgår ikke engang at sætte sig på cyklen, og så lige køre hjem, og så køre herop igen for at køre hele vejen ud. Ja, ramble. Team Internet Family, jeg vil gerne udfordre jer alle sammen til at downloade den her Moves-app, og så track alle jeres adventures her, I tager ud på med cykelture og gåture, sport og alt sådan her. Så laver vi et lille bitte community herinde på Dalblog Facebook-siden, hvor vi sender billeder og uploader billeder sådan ugentligt over, hvor meget vi har lavet. Altså det er jo så smart, at man kan lige slide ned, og så kan man vælge weeks, og så kan man se, hvor mange kilometer sådan her, man har bevæget sig i løbet af ugen. Så synes jeg, at vi skal uploade de her ind til Facebook, og så lad os udfordre hinanden til at og virkelig bare komme ud og gå langt, og cykle langt, og løbe langt. Jeg tror, jeg cykler hjem. Jeg gider ikke sidde heroppe. Jeg får alligevel ikke lavet noget. Vi skal gå til hjem og se Netflix. Det eneste, der er rigtigt ved den plakat deroppe, det er, at ja, der er rigtig pæne mennesker på læreruddannelsen. Fordi da jeg hopper på cyklen, der begynder det kraftedme at regne. Så ja, jeg bliver på skolen og arbejder indtil senere. Hvis jeg sidder her på skolen og arbejder, så vil jeg lige minde jer om, at i morgen, eller i dag, når I ser den her vlog her, så er der jo en ny Forgrimt til TV, som går live her kl. 12 hver eneste fredag. Så glæder jeg til det. Det er en snak, jeg har sammen med Nikolaj og Morten, som jo begge to er psykologistuderende. Den ene er psykologistuderende på kandidaten, og Morten han er på sin bachelor. Så mega spændende snak, vi har. Desværre er der ikke video på grund af iPhone fail. Standard. Sådan er det jo, når man ikke har det helt professionelle udstyr, så er der bare nogle ting, der nogle gange går galt. Og iPhone, den svigtede mig. Den svigtede mig for sindssygt. Internet Family, jeg skal ud på arbejde nu. Jeg kommer først rigtig sent hjem. Ja, som så vanligt. Det er jo sådan, min torsdag, de er.
Men it's all good. We're gonna make some monies. Gonna make some monies, so we can get on all the adventures. Men ja, det er det, der skal ske nu, og ja. Jeg er nok nødt til at nærmest at takke af for nu. Vi vil se, om der kommer mere content i dag, men ellers, hvis der ikke kommer mere Internet Family, kan I have en awesome dag. Og have det mega fedt. Altså, gode announcements er på vej, og jeg har måske allerede set en announcement video her omkring det gode forgrimte TV, som vi har gang i. Ja, det er en skolevlog. En all day work day, så kan I have det fedt, Internet Family. Sov godt, når I kommer dertil. Og ja, have det awesome. This could be the start of something new. Maybe I could brighten up your days, filled with skies so blue. And on cold nights I'll make the soul shine bright through your body with the brand new feeling, so hold tight. And honestly I thought that I was passing through that night that I met you.